Jeg nævnte IKEA lidt tidligere i øvrigt, og apropos kultur og virksomhedskultur, så er der lige en lille historie, der popper op, inden jeg sætter jer i gang med opgaven nu her. Vi fik IKEA som klient for 6 år siden, og det var i relation til, at de havde nogle kvalitetsproblemer. Det er en lidt længere historie. Men jeg skulle op og have et møde med indkøbsdirektøren op hos IKEAs indkøbshovedkontor i midten af Sverige. Og jeg kom ind til IKEA, og IKEA det er slet ikke som Saab eller Volvo. Det er sådan en helt åben organisation. De er jo en sparsommelig virksomhed, så de har ikke nogen reception. Så jeg mosede rundt i den her enormt store bygning for at lede efter den her herres kontor. Og jeg kunne ikke finde det, så jeg spurgte om vej gentagne gange, og endelig så fandt jeg hans kontor. Hans navneskilt hang faktisk også derude, og hans dør stod åben ud til gangen, så jeg bankede på dørkammen og trådte ind og sagde, hej, jeg er Kjeld Jensen, vi har en aftale her til formiddag. Han havde et enormt stort kontor. Det var, jeg overdriver ikke, det var halvdelen af det her samlede lokale. Og han sad helt nede for enden af lokalet bag et stort skrivebord. Så jeg bankede på det her dørkammer og sagde, hej, jeg er Kjeld Jensen. Så skete der noget, der var dybt forbløffende for mig. Jeg har aldrig prøvet det før. Han kiggede op på mig, helt dernede ved døren, og så sagde han, ej, sagde han, du er ikke Kjeld Jensen. Og så arbejdede han videre. Jeg ved ikke, om nogen af jer nogensinde har oplevet, at der er nogen, der nægter at tro på, at du faktisk er den, du hævder, du er. Jeg tænkte på, at han har åbenbart ikke set mig før, eller tror jeg ser anderledes ud, eller et eller andet. Så jeg tog et visitkort, bevæbnede mig med et visitkort, og så gik jeg op til ham, helt op til hans skrivebord, lagde visitkortet, vældig stolt over, at jeg vidste, hvem jeg var, og så sagde jeg, se, jeg er Kjeld Jensen. Men han kiggede slet ikke på det her visitkort, han kiggede bare på mig igen, og så gentog han bare det, han sagde før. Han sagde bare, nej, du er ikke Kjeld Jensen. Og så arbejdede han videre igen. Se, jeg ved ikke, hvordan I ville have det, men nu stod jeg altså over for den her herre ved det her skrivebord og tænkte, det var da helt vanvittigt det her. Altså, hvad pokker skal jeg gøre? Så jeg tænkte på, at jeg må hellere bruge min egen medicin, jeg må hellere stille et spørgsmål. Så jeg sagde til ham, hvorfor er jeg ikke Kjeld Jensen? Det var måske et underligt spørgsmål, men jeg tænkte på, jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad årsagen var. Og se, nu sagde han så noget, som kom helt bag på mig. Han sagde, bussen er ikke kommet endnu. Og jeg ved ikke, hvordan I vil have det, men nu er jeg faktisk blevet irriteret. Så jeg sagde, hvad taler du om? Bussen er ikke kommet endnu. Hvad mener du? Ja, så sagde han, hvis nu du er Kjeld Jensen, hvordan er du så kommet her i dag? Se, vi har altid i vores kontrakter, der står, at vores klient skal betale vores transportomkostninger. Og jeg var landet i lufthavnen deroppe, og så havde jeg lejet en standardbil. Vi lejer altid en standardbil, altså en Polo eller en Golf eller en Ford. Men I ved også godt, når I lejer bil, hvis nu man er lidt heldig, så bliver man opgraderet. Og jeg var blevet opgraderet til et ordentligt drøn af en Mercedes S-klasse. Det var helt vildt, fantastisk bil. Og sjovt nok, den herre, indkøbsdirektøren i IKEA, han havde sjovt nok kontor nede i stueplan. Og da han spurgte, hvordan jeg var kommet, så kiggede jeg ud af hans vinduer. Han havde sådan en helt facade med vinduer. Og den viste sjovt nok lige ud til parkeringspladsen, hvor jeg pudsigt nok havde parkeret den her store Mercedes S-klasse lige uden for hans kontor. Så jeg opdagede bilen derude og tænkte, det var da et pudseløjeligt sammentræf. Så pegede jeg ud på den og sagde, jeg kom der med den fra lufthavnen. Så kiggede han ud på bilen, så kiggede han på mig. Så kiggede han på bilen, så kiggede han på mig. Og så sagde han, og hvem havde du tænkt dig skulle betale for den? Så det vidste han jo godt, fordi han kendte godt vores kontrakt, og hvad jeg ikke anede på det tidspunkt, det var, nu havde jeg overtrådt IKEAs grundkultur så alvorligt, så hele min aftale var i fare for at blive cancelleret. Jeg havde ingen idé om, hvad pokker der foregik. Se, årsagen til at starte med, at han ikke troede, at jeg var Kjeld Jensen, det var faktisk, fordi han havde en klar anseelse, der gik på, at når man leverer af en samarbejdspart eller en leder i IKEA, så bruger man ikke privat bilistmulighed, hvis der findes et offentligt transportalternativ. Ingvar Kamprad, i øvrigt dømt til at være verdens 4. rigeste mand, meget godt klaret siden etableringen af en virksomhed i 50'erne, han siger jo selv, nej, jeg bruger ikke nogen dyr bil, når jeg er oppe i Stockholm. Jeg tager da bare tunnelbanen. Og i øvrigt har jeg samme krav til mine ledere. De skal da ikke bruge penge på dyre biler. Hvor der findes et offentligt alternativ, har man ikke nogen privatbilisme. Det er et kongekrav i IKEA. Det her havde jeg fuldkommen overset i hele mit samarbejde med IKEA. Så da jeg var kommet for hurtigt, fordi han vidste, hvornår jeg landede med flyet, og så sad han jo med bustabellen for lufthavnen, og han vidste jo godt, at jeg ville komme på det tidspunkt, fordi der ville lufthavnsbussen jo lande. Og jeg var jo kommet for hurtigt, fordi jeg kørte i bil, så han kunne slet ikke forstå, at det var mig. Se, jeg var så tæt på at tabe hele vores aftale med IKEA, alene fordi jeg havde lavet det her stunt og lejet den her bil. Nu er der måske nogen af jer, der sidder og tænker, men det er jo en dum holdning. Hvorfor skal man sidde og bumle rundt i en bus, der er meget længere om det, end at tage en bil og komme hurtigere frem og gå i gang med at være aktiv? Ja, men jeg kan jo kun sige, hvis ikke man kan lide lugten i bageriet, så må man jo gå. Det her, det er en kultur hos IKEA. Ligesom der er en kultur i Kina, og der er en kultur i Tyskland, og der er en kultur i Vestjylland. Så hvis jeg vil arbejde med IKEA, så må jeg være forberedt på den her kulturkonflikt, der kan være nok til, at jeg taber hele samarbejdet på gulvet. Et af de store problemer, jeg nogle gange ser, når der skal fordeles merværdi og indgås partnerskabsaftaler, det er faktisk generøsitet. Har I tænkt over det?
Ikke mangel på, eller jo, netop mangel på generøsitet. Ikke at man er for generøs, men man simpelthen har et problem med, at modparten tjener for mange penge. Jeg ser forhandlinger, hvor begge parter dybest set vinder på aftalen, men den ene afbryder forhandlingen, fordi han synes, den anden tjener for meget, uden at han egentlig betaler for det. Skal vi prøve at lege et lille eksempel, Martin? Du og jeg, vi har lavet en aftale for et år siden. Du har screenet mig i forhold til resten af markedet. Jeg var totalt økonomisk den mest konkurrencedygtige, oven i købet den billigste. Så du har med stor glæde lavet aftalen med mig for et år siden. Du er rigtig tilfreds. Så opdager du, at du skal købe den samme ydelse igen i år. Og med god erfaring fra mig sidste år, så ringer du til mig igen og siger, kunne du komme ind til et møde? Jeg vil gerne drøfte det her samarbejde. Det vil jeg jo rigtig gerne. Så du sidder og venter inde på dit kontor med et åbent vindue på en etage. Og på tidspunktet 5 minutter før vi skal møde, så hører du sådan en rigtig super lækker bilmotor nede på parkeringspladsen. Det er sådan, wuh, siger det. Og du kigger ud af vinduet, og der holder der en spritny model Ferrari, der er helt rød. Ud springer jeg, kommer styrtende ind i bygningen, farer op ad trappen og ind på Martins kontor og siger, hej Martin, hvor er jeg glad for at se dig igen. Ved du hvad? Det har været super at lave aftale med dig sidste år. Så du hørt min nye bil dernede? Jeg har lige fået den. Den kører som en drøm, du. Ferrari er bare noget af det lækreste. Vil du have en prøvetur lidt senere? Og prøv at se, jeg har lige taget et billede med. Jeg har fået et nyt hus i Karibien. Er det ikke bare flot, du? Og prøv at se den der lystjagt i baggrunden. Det er også min. Den sejler bare så lækkert. Hvor er det skønt at være i Karibien. Jeg er der 4-5 måneder om året nu. Det er bare super. Og ved du hvad? Jeg købte lige på vej hjem sidst. Der købte en ny Rolex-ur med den der diamantbesætning, man kan få rundt omkring. For fanden, det er flot, liv. Har du set det? Og alt sammen takket være dig, Martin. Og nu skal vi handle igen!